Nu kommer nummer 6D, og det er den sidste, og det er den færdige rytme. Og der bruger vi både heroppe og hernede på den tykke mave. Så prøv lige at starte med at lave den her. Og den her. Kan du høre, der er forskel? Heroppe har vi... Nu skal vi lave en variation, hvor vi har... Ka, bo, le, te, ta, ge, bo. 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 Den er ret sjov, fordi vi starter heroppe. Ka, bo, le, te, ta, ge, bo. Ka, bo, le, te, ta, ge, bo. Ka, bo, le, te, ta, ge, bo. Ka, en gang til. Ka, bo, le, te, ta, ge, bo. Og lidt hurtigere. Ka, bo, le, te, ta, ge, bo. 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 Og nu skal vi prøve dem med de fire trin. Jeg har lige en hund, der har lagt sig midt i det hele her. Chupito. Kom her. Kom her. Kom her. Ja, det er godt. Herovre. Og sit. Og dæk. Det er sådan. Det var godt. Okay, så vi tager de fire trin her med kabolette takkebo. Jeg siger remsen, og jeg laver rytmen, og jeg bruger fødderne. 1, 2, 3, 4. Kabolette. Ej, en gang til. Kabolette takkebo. Kabolette takkebo. Kabolette takkebo. Kabolette takkebo. Godt. Og i virkeligheden så går den jo dobbelt så hurtigt, så vi tager den her. 1, 2, 3, 4. Kabolette takkebo. Kabolette takkebo. Kabolette takkebo. Kabolette takkebo. Ja, og vi prøver den lidt langsommere nu. 1, 2, 3, 4. Kabolette takkebo. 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 Godt. Der hvor den er en lille smule tricky, det er at man jo har starter heroppe med kabolette takkebo. Og her bliver man hernede med venstre. Den sidder meget godt dernede på mausen. Den skal blive siddende lidt endnu. Fordi så går vi nemlig tilbage og siger kabolette takkebo. Bo. Ka, bo, le, te, ta, ge, bo. Bliv der venstre hånd. Kan du så sidde dernede? Du skal lige sidde dernede i flæsket. Ka, bo, le, te, ta, ge, bo. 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 For den skal du også gerne lige kunne.